Hvor er hun? Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Tak. Okay. Ah, okay. Prøv at spille lidt bedre. Ved du, hvor jeg vil hen? Sådan der. Okay, godt. Så kører vi. Nu er der mikrofon. Dobbelt hvad? Au, Foss! Ja, Foss. Rimelig nalder i min hånd. Prøv at spille den mere som en budding. Hov, der er cola i billedet. Måske ikke så hårdt, eller? Jeg tænker mere hårdt, faktisk. Mere hårdt. Vis hensyn og nyd filmen. Der er mange, der har gjort sig umage.